der noget. Rigtig for alvor. Det bliver voldsomt det. Jeg ser, hvordan den hele tiden svømmer for at komme væk. Ja. Det er meget, meget stærkt det der. Det er også voldsomt at se på. Det er jo et liv, der bliver taget nu. En skæbne, der er besejlet. Så lykkedes det. Et slutspil. Endelig har du fået din egen. Nej, hvor er det flot. Alle har fortjent deres egen hurtig. Så angriber den. Den giver ikke op. På den ene måde var jeg glad, og på den anden måde var jeg til glad. For fisken? Nej. Jeg var glad for, at jeg skulle prøve nu. Jeg var ikke glad for, at hun... Nå, fordi hun snuppede din fisk. Jamen, jeg tror også, der er en fisk derude til dig, skal. Føj, hvor er der ulækkert her. Vi skal lige have et billede af dem. Ja, det, nå, det var ikke dig. Ja, ja, nå, jeg kan lige... Datteren fanget. Ja, sådan. Er den ikke meget god? Derhjemme hos drengene. Ja, selvfølgelig snuppede jeg den. Det var nu ikke nogen sag. Ved du hvad, vi skal lige have et billede af dig med den. Nej, den her, det er en flintesten. Det er rigtigt. Ja, man kan se det lige. Så tilbage til far. Så skal den jo lige bringes om. Ja, ja, det er med mod selv. Ja, og det er en ordentlig makker, du har fundet der. Det er noget med at ramme lige nagtøjet, uden at ramme fars ur. Ja. Yeah. Skal jo ramme fisken. Det stør den ikke. Så ja, den skal have. Ja, den er altså ikke død. Nå. Det er den slet ikke. Den har slet ikke fået noget. Giv den et ordentligt dask i nakken. Giv ham en ordentlig sten, så han lige kan få den. Ordentlig knæ. Nå, det er mod klar igen. Ja, det var dumt af mig. Sådan, lige præcis. Du ramte den helt rigtigt. Var det ulækkert? Ej, det er jo sådan det, er det vi spiser. Så er det over. Var det ulækkert, at jeg kunne gå med så blod på det? Jeg skal bruge en mindre sten. Jeg tror, jeg slog noget af tarmen ud. Tarmen? Ja. Det, tak for nu.